Så, lille Johnny, du har det vel godt? Godt i du godeste nej. Næh, jeg går rundt hele dagen igennem og spekulerer på dig. Det var pænt af dig. Ærligt talt, hvis vi nu hvad? Jo, altså kort sagt, du ved. Månen og stjernerne, stemningen, alt i rene naturen har kaldt. Det er lunt i nat. Ja, som min. Jeg kunne tænke mig at Hvilket, min ven? at liste lidt. Så sent? Nej. Den er kun knap og nap et. Frister du mig? Du ser så yndig ud, og natten er fuld af musik. Hvad tror du de tænkte, hvis vi pludselig gik? Ja, hvis vi pludselig gik. Det er lunt i nat. Ja, lunt. Puha. Det er ligesom luften er lat. Ladet. Med hvad? Små kys og sådan. Små kys? Nej, hør. Du har en henrivende hånd. Det sagde de også før. Og en guddommelig profil. Jeg tror, de lyver. Himmel i sikken et smil. Hold op, her flyver. Kors bevares. Hvor er du lige min stil? Det er lunt i nat. Se. Nå. Om lidt tager kukkeren fat. Nå, og hvad så? Så går vi kom. Så jeg har jo sagt nej. Vi kunne da se os lidt om. Ikke med mig. Du ser så yndig ud. Ja, og natten er fuld af musik. Og kærlighed. Hist dig nu ned. Klokken er 1. Du irriterer mig lidt. Det er lunt i nat. Ja, absolut. Vi trænger til en huthat. Hvad for en hud? Lidt mere af det. Det har jo der. Der må forstærkninger til. Hvor de kan tåle flere. Og når retten først er sat. Hvad siger de retten? Bliv kun her, min skat. Jeg bliver på pletten. Kors bevares. Hvor er det lunt i nat? Ja, det er vist temmelig lunt i nat.